Halløj, og velkommen til. Ja, der spiller vi Fortnite med Newfi, og vi starter ud med nogle helt normale Duo Games. Prøver at se, om vi kan blive taget af aliens. Spoiler alert, det lykkedes ikke rigtigt. Så det, jeg gjorde til sidst, det var, at jeg gik ind i en custom game. Det vil sige, bare sådan en helt normal solo game, hvor at jeg skrev en custom option, så skrev en random key. Jeg tror bare, jeg skrev SD en masse gange eller sådan noget. Jeg kan lige fjerne den, så den ikke er der på et andet tidspunkt. Og så blev jeg med at lande, indtil at der skete noget. Og det gik, altså da jeg først prøvede det der med at lande at gå ind i custom game, så tog det ikke så lang tid. Det var noget andet før. Altså, jeg ved ikke, om det er bare er større chance for, at det er custom game, end det er i normale games. I don't know. Men jeg fik det prøvet, og det var egentlig bare det, jeg gerne ville. Så ja, lad os komme i gang med videoen. Der kommer det fjernsyn i lobbyen. Hvorfor er det det? Kan man gøre noget med det? Nej. Vi skal lande omkring midten af mappet. Fordi der er det der med, der er en chance for at blive taget af aliens. Og jeg har prøvet i 2 dage nu, og jeg er ikke blevet taget af nogen aliens. Men det virker bare som om, at alle de klip, jeg ser på nettet, er det, at folk, der gør det omkring risky, at de bliver taget. Så hvis vi lander omkring risky eller crops eller sådan noget, og håber på, men at der kommer... Men de bare spyttet ud et eller andet random sted, ikke? Jamen, men jeg vil gerne prøve det jo. Jeg har ikke prøvet det endnu. Det er noget mystisk i luften. Mig? Yes. Oh, jeg er også en mysterious kind of guy. Mysterious girl, put your body close to mine. Tænk dig sang, kender jeg. Jeg holder bare lige på mit big shield. Ja, yeah, same. Jeg tror ikke, der er nogen, der lander. Nej. I think you are right. Ja, jeg fandt også min minister. Så det var jo simpelthen bare 1000 IQ. Det var det nemlig. 1000. Det er meget. Det er many much. Jeg var god med musik, og jeg ved, at 1000, det er rigtig meget. 100.000 millioner milliarder. Min far har 100.000 milliarder trillioner kroner. Hvad har din far? Det er meget alligevel. Det er det. Når man skulle sige... Ja, så meget må du faktisk gerne prale af det, synes jeg. Ja, når man skulle sige, når man lige skulle... dit højt tal, der man var lille. Det var sådan noget 1000 milliarder, trilliarder, millioner. 1000 trillioner, milliarder, trilliarder, billioner. Silikoner. Hvad? Det er så meget, min mor har. God damn. Han er headshotet, han er videre om det der. Han er idiot. Han slapper op bloombiten. Ja, han er... Low oh, det gør jeg også. Echo crack. Nå, der kom den ene. Wait. Nå! Ja, kom igen. Ej, det er jo heldigt. Han er død. Tænk, hvordan... jeg blev rigtig forvirret, da jeg blev ramt. Jeg troede, det var Nathan, der ramte mig. Åh, de havde også en stack af 6 nades på sig. Her vil du hellere have den her. Vent, de må have haft mange parts. Jeg havde eller fik 4 af ham her. Wait. What? Wait. Hvor er Albilian så hen? Og den er ikke den her. Okay, super. Er de her så? Nej, wait a minute. Her er der, kønne. Den her vogn er der. Åh, oh, okay, så den eneste X-loop på dem der. Over, oh, det yep, er den, der var. Okay, fedt. Oh! Der var så også en. Jeg stænger lige på dig. Oh, fuck. Fuck, der er mange mennesker her, og det lagger helt vildt meget. Så til, your mom is guard. Fucking gud. Okay, big damage. Big damage. Ikke så big damage. Jeg hakker virkelig, når jeg slapper ting. Jeg synes, at søger har det ikke godt. Giv mig buen, og så kører jeg ind. Vi bare kører begge to. Frag her. Knocked. Nice, jeg er dealer. Vent, jeg er ikke inde. Jeg er død. Fuck. Jeg er død. Ja, jeg troede, jeg var inde. Vent, jeg når ud. Okay. Jeg når ud. Jeg skal nå ud. Jeg må nå ud. 2. Ah, kom igen. Det vil kunne nå ud. Åh, for satan. Så kom til lidt dumt at stoppe. Det kan så ikke så meget alligevel. Nej, det er dumt, jeg stopper den. Cracked. Shit. Hey, jeg ramte ham med 8. Ja, let's go. Jeg sigtede på ham, da jeg fik det sidste skud, men det tager vi med. Fucking gamer, der har købt dem her. Jeg har ikke købt dem, men han har også lige været, altså, løbet med den der bold for at få dem. Ja.
Det er fandme sindssygt, man ser dem. Jeg nåede lige at få en lille attack, som jeg snipede ham i for 8. Det er jo, det er også damage. Lav lidt spor. Sådan, aliensnesnes kan se os. Jeg har ikke mere kast. Mange skud har du i den der? Jeg reloader hver gang. Nå, wait, what? Hvorfor reloader den så hurtigt sådan en tag? Den er for den bare bedre, Kjenne. Kan jeg vidste ikke, at den reloader så hurtigt. Ah, nice. Ja, 78 i 1. Nice. Vic Hendrik. Hej, mate. Vi kan være venner, kan vi? Oh, jo. Oh, jo. Jeg tror, vi han har hyret vildsvinene. Hvordan kan man hyre vildsvin? Man kan tame dem. Hvis man han er herinde. Jeg ved ikke lige komme kalde at hyre dem. Nice. Jamen, hvis man får sådan... Jamen, okay, ikke hyre så, men så tame dem bare. Køber dem lige over det. Yep, hvor meget skal I have for det her job? Noget meget nok. 100 meget, det er nice. Det er faktisk... Det er ret meget. Det er bedre end 100 lidt i hvert fald. Bandage. Jamen, 58. Han kan heller ikke bygge en væg, det er. Han er ikke tilfreds. Nice. Og der er en guldpump. Og joink. Er det så bare når den første zone kommer, eller er det når alle zoner sådan kommer? Okay, jeg har heller ikke researchet så meget. Men sådan som jeg forstod det, så... det kan være helt forkert det her. Sådan som jeg forstod det, så var det, at... når den første zone begynder at rykke sig, så skulle jeg lige sådan. Bip. Jeg troede lige, der var et eller andet i luften, Uffi! Hej! Jeg troede, der er et eller andet i luften. Ej, det var der også. Ja, det var der, men det var ikke noget fedt, når der var i luften, jo. Det var bare det var trash. Ej, det, der stod der mig faktisk. Jeg skulle til at kigge op, og jeg tænkte, der var noget. Åh. Ja, nu ved jeg sgu da godt, at det ikke er noget. Jeg troede på den igen, lol. Det gjorde jeg ikke. Den har et airdrop, det er et tegn. Hvad er det for? Det er en alien. Det er et tegn. På regn? Nej. På tegn på aliens, ikke på regn. Stadig? Ja. Han nok har mere. Jeg ved. Bare at se det. Det var til gengæld god timing, synes jeg. Jeg nåede lige at redde mig selv, men der kan man ikke sige. Jeg skulle lige til at sige, at jeg skal nok shockwave væk, men det falder nok snart ned, men jeg kunne heldigvis lige connecte til det, som Maiden havde bygget. Nej. Kan den ikke bare lave den? Lad nu! det er mig hver gang. Væk! Hvorfor? Fuck! Okay, ved du hvad? Jeg tager dem bare i mit inventory begge to, og så laver vi dem sådan. Ej, det fungerer jo ikke, det der. Prøv at komme videre mod næste zone. Jeg ved ikke, hvor det er fra. Jeg tror, der sidder nogen op på spire. Der sidder nogen op på... Ja. Ah, bare kom væk. Det er den magt, der ikke lige, der sidder nogen deroppe og skyder efter os. Der mistede jeg lige det nemmeste skud, men han er cracked. Okay, der er hans væk. Nej, du har ham, jeg mistede før. Nej! Nej, det er ikke engang sikkert, for der er så mange, der har det skin derpå. Men jeg tager dem ikke. Hey, der. Det er forfærdeligt, det her kønne. Ja. Og de var sammen, de to der. Ej, det er uheldigt, jeg mistede skud på ham før. Det var, der havde jeg et åbent skud. Nej, så skød min shotgun ikke, jeg gik over på den. Han ramte 140 eller sådan noget, den ene. Så rammer jeg ham 29. Jeg har sådan nogle virkelig gode landinger i dag, det må jeg sige. Hold da op. Det er bare en god landing, det er det bare. Det er virkelig. I think I made a mistake. Håber du bare nogenlunde... okay. Der er en, der har taget på mig. Ja, okay. Den skød ikke. Jeg havde en Maxi 4-4-4. Ej, den er lort. Den kan jeg simpelthen ikke. Må jeg hente ud? Fik du den ene? Nå, de er også mod hinanden. Kom. Kønne. Kom her. Take on me.
Take on me. Han er hvid. Han er død. Der er ingen grund til at nade dig. Gør det alligevel. Nu døde han sådan for real. Take me on. Take on me. Be gone. Hjælp. Crack. Fuck. Han har læst den. Kom til dig selv. Ja, men han er den væk. Han har læst mig. Fuck. Han er aldrig så væk. Oh shit, man. Du er bare en reboot, hva'? Ja, man er stadig lige om den. Vent, hvordan sætter den den? Crack. Nå, det er fordi, jeg ikke har min shotgun på rigtig skud. Ja, jeg kunne ikke skifte over på min. Nej, slet ikke close. Jeg skadede ham 69 først, det var lidt lol. Det er faktisk lidt nice. Jeg ved ikke, hvorfor jeg stadig står mig. Wait, hvorfor er der et fjernsyn derude, Nuffy? Du skønner. Hvorfor er der... Ja, det har da bare været altid. Wait a minute. Kan du nok ikke altid ved. Nej, det tror jeg ikke. Og der er en stol til os. Kan man gøre noget med det? Interact. Destroy spooky TV sets. Ah, okay. Super. Så det er en challenge. Åbenbart. Så det har ikke noget med... må ikke det har helt... Jo, det tror jeg. Det har ikke noget med noget, som jeg skal gøre helt andet. Ej, det er fuldstændig ligegyldigt. Kan jeg køre over den her? Parkour master. Kan du se, hvad du har gjort med vores bil, altså? Jeg har bare fået sådan lidt karakter. Ja. Den har set nogle ting, den her bil. Det har den. Så parker lige bilen ordentligt, så vi kan komme væk. Stærk parkering, let's go. Og jeg bliver givet... Fold dem. Wait! Det plejer man ikke at gøre, hvis man har fulgt sin teammate. Jo. Så er der fold damage. Nå, det vidste jeg ikke. Jeg troede ikke, man tog fall damage, hvis man team med det gør. Det er uheldigt. Har du fall damage af en impuls, hvis det er en teammate, kønne? Ja. Det var det, der var i joken dengang. Men det kan godt være, fordi du døde, at de regner med, at jeg også døde. Efter det smart. Skal jeg bare lige... Det er retail. Det er 1000 trilliarder millioner IQ. Det er faktisk meget IQ i hvert fald. Fuck, jeg fik chok. Så den er flækket. jeg tror ikke, at de tror, du er død. Nej, jeg tror ikke, at jeg tror mere. Fuck. Fuck. Uf. Kæmpe fuck i chatten. Mega. Mega uff. Et fucking fuck i chat. Mega fuck. Don't shoot me. Don't. I have so much to live for. Don't do it. Thank you. Lazy? Lazy maybe. Ja, flere slidt, det er ikke engang de samme. Det er nogle andre sniper, jeg kommer nu. Oh my god. Nå ja, måske kunne de godt regne ud også, hvad det var, du ville. Så måske... At... Okay, der er nogen oppe på bakken til venstre. Der er jo folk over det hele nu, det ved man. Den er lige blevet brugt. Det ved man også. Au, wait, what it? Au! Det er mere damage. Du har med lige på rebootet. Jeg føler altså også, at der er rigtig mange, der skriver for mig der nu. 8 sekunder. Har du rundt med 3 midkits? Er det blæ? Ja, det er jo heldigt. Jeg gør noget som de her 3 kister gør. Der er UFO'en, kønne! Fuck, der har jeg kigget. Guardium. Der er UFO'en, kønne! Hold kæft. Det er en rift. Jamen, det er også noget space-agtigt, men det er jo ikke lige det, vi leder efter. Kønne, du skal tage et popshot derefter. Åh ja, hvor er den? Hun kaster lige der efter mig. De der fisk der. Mega fisk. 40, okay. Ja, 32. Hold kæft, den er lort. Ja, der er ikke meget damage med mig. Han kaster de der... Ikke noget match. Jeg kan ikke komme ud nu. Jeg kan ikke edit ud! Bill! Ja, sådan er det. Man kan... du kan ikke edit, når det er jo fil. Det er derfor, det er åndssvagt.
Jeg kan få dig med en her. Ja, den er stærk. Altså, prøv at se. Jeg har 27 UAB og Vent, det var nær af. Jeg synes, at man har nogle mats. Jeg ved ikke, om man havde nogle mats, men når jeg kigger efter, jeg var fat det medkit der. Fuck, der var mange, der skulle efter os igen nu, for det er sgu skoft. Og så er det sådan en split superhelt skin, der nakker også. Der må de også. Ja, yeah, fix, please. Jeg prøver at gå ind, så jeg kan få nogen ufotespawn i et eller andet custom game eller noget. Sådan, det her, det bliver episk. Og jeg ja, det virker også. Nogle siger, man skal emotes. Nogle går ind i risky reels. Et game uden andre, og står i emoter, og så må jeg se, hvad fanden der sker. Ja, jeg kunne faktisk stå nede på pladsen. Det er de fleste, der har gjort. Så, aliens. Kom og tag mig. Det er en spændende der at se på. Det er nordlys. Det forsvandt der. Custom game nummer 2. Heller ikke noget lock i nummer 2. Custom game nummer 3. Dan Lama. Det kunne være fedt, hvis det havde været et rigtig game. Kom så, kom så, kom så, kom så. Wait. Det er bare solen. Fuck. Gergang, lykkesgang. Er det ikke det, man siger? Altså, det kan godt være, at jeg skal have min skolepenge tilbage. Det skal jeg uanset hvad. Kæft, jeg er blevet dum, så jeg kan ikke gå i skole mere. Og nu er det nat. Det er det, the one. Det kan jeg mærke. Ja, fjerde gang, det er lykkesgang. Ja da! Let's go! Fjerde gang, lykkesgang. Tag mig. Tag mig. Tag mig. Tag mig. Tag mig. Wait. Jeg lyder simpelthen i en bil, men det... Nej, nu har jeg fået... Nu lykkes det endelig. Skal jeg så stille, mon? Jeg kan godt være, at jeg skal så helt stille. Det virkede! Det tog desk... Altså, jeg har brugt 3 dage på at få det der til at virke. Og så man får fuld skjold. Okay, så det virker. Det er det ærgerligt, jeg ikke kan have en teammate at prøve at teste, der er nokt. Men det virker. Og det var en ved risky. Og det var nat. Jeg ved ikke, om det er noget at sige. Jeg er glad for, at det virker, og det er ikke bare et eller andet. Jamen, jeg ved ikke, hvorfor det skulle være fake, fordi jeg har set masser af videoer med det. Det er noget andet, hvis der er sådan en enkelt video med det, så kunne det sagtens være redigeret. Men... Er det nice? Endelig. Dog ikke i et normalt game. Men altså... Ja, det er jo, vi må tage, hvad vi kan få. Jeg kunne blive med at lande her i et normalt game, bare altså, gøre det samme. Men problemet er bare, at folk er ikke så venlige. Altså, jeg har prøvet mange gange at så stå derinde, også sådan i endzone og sådan ting. Folk, de vil hellere fejde, end at stå og kigge efter UFO'er. Og det er også fair nok. Den bliver bare sådan ret hurtig i munden. Jeg vil bare lige gerne lige se det med egne øjne. Det vil jeg sgu. Og det har jeg fået. Så det er sgu lækkert. Men tak, fordi I er med på den video. Hvis du kunne lide den, så må du gerne like, abonnere på kanalen. Det vil sige, at jeg kan stå pris på. Og så må jeg have en rigtig god dag. Og hvor er den der emote hen? Den brugte jeg meget engang, kan jeg huske. Og det ville være meget mere smooth, hvis jeg lige havde den. Det har jeg ikke. Ja.